Hvis patogener er kommet forbi det ydre værn, møder de forskellige leukocytter, hvilket er hvide blodlegemer, der er vigtige for kroppens immunforsvar. Disse bliver kaldt for fagocytter, der optager patogener ved fagocytose. Og det vil vi vise med udgangspunkt i leukocyttet, neutrofil granulocyt. Yes. Når neutrofil granulocyt møder en bakterie, vil der ske en celleudposning, der vil omgive bakterien. Og det sker her. Derved bliver bakterien optaget i cellen, og det kaldes endocytose. Derefter dannes så en vakuole med bakterien i, og dette er et slags hulrum i cellen, hvor bakterien er fanget i, og det kan så ses her. Yes. Ja, og den her vakuole, den smelter sammen med lysozymer, som er fordøjelsesenzymer, som ses her. Og på den måde dannes der en fordøjelsesvakuole. Og den fordøjelsesvakuole ses her. Og den fordøjelsesvakuole begynder nu at fordøje de her bakterier ved hjælp af cellegift. Og de fordøjede bakterier, de frigives nu af cellen ved exocytose, hvilket er en måde, cellen kan transportere stoffer ud af cellen igen. Og det ses her.